do then? I think I'll have a drink. Så har vi hørt nok om de forfærdeligheder, der sker på Vestbredden, og håbløse forsøg på at ændre vores spisevaner for klimaets skyld. Vi vender nu blikket mod noget lidt mere livsbekræftende. Der er startet en ny dreng i klassen på Egmont-kollegiet. Han er lidt fræk. En super handsome supermand, der gør lige, hvad der passer ham. Herindefra med Torben Pind. Ja, til Torben Pind for helvede. Jeg står lige ude foran de der Egmont. Dit kollega, ikke sandt? Du kommer der lige ned og åbner, ikke? Hvad behar? Ja, jeg skal jo ind. I hedder jo ikke udefra med Torben Pind, vel? Din dumme snotvalg. Der findes steder i Danmark, hvor ungdommen lever tæt. Hvor køleskabet er fælles, og væggene er tyndere end hemmeligheder. Hvor søndag morgener kan starte med støn for overboen. Et sted, hvor gamle traditioner aldrig dør, men altid finder nye måder at blomstre på. På Egmont-kollegiet bor knap 500 studerende, og blandt dem møder vi Benjamin Vela. Udover at være en af de højeste sydamerikanere på kloden, med et smil taget direkte fra en Colgate-reklame, og hænder så elegante, at de kan gøre ting, jeg kun til at forestille mig, bærer han en ro, som nok bunder i hans jyske DNA. Men hvordan navigerer Benjamin, en ung mand med en ellers stilfærdig selvsikkerhed, i et kaos af en hverdag, der aldrig står stille? Jeg tror, det handler om at acceptere og i bedste fald omfavne det her kaos, man er en del af. Fordi at søvn, det er en luksusvare her, ikke? Så hvis ikke det er eksamensbekymringer, der holder dig vågen om natten, så er det en fest i naboværelset, eller lyden af 2 mennesker, der udfolder deres mest intime øjeblik lige over dig. Men apropos intime øjeblikke, har du selv haft den slags oplevelse her på kollegiet? Du er jo om nogen en ganske flot herre. Jeg bor her ikke af den grund, men jeg tror, jeg har bevidnet nok til at kunne konstatere, at andre nyder godt af det. Jamen, du ved, har du... hvordan skal jeg næsten forklare det? Har du på noget tidspunkt fået nej, jeg mener selvfølgelig, har du fået knippet lidt her på kollegiet? Eller meget måske? Næste spørgsmål. Som beboer på Egmont-kollegiet får man tildelt et værelse på beskedne 12 kvadratmeter. Mens mange lader fantasien sætte grænserne for, hvordan det kan indrettes, har Benjamin valgt en anden vej. Minimalistisk, funktionelt. Ja, faktisk ligner det mest af alt et hotelværelse. Jamen, et kollegieværelse er jo en mærkelig størrelse, ikke? Altså, det er ikke et klassisk hjem i den forstand, men for mig er det en midlertidig kulisse for et liv, der konstant er i bevægelse. Altså, en ramme om en tid, som man ved er flygtig, men som alligevel former en for altid, tror jeg. Ja, der er godt nok rent, må man sige, og det er da egentlig utroligt, hvor ganske få ting der er. Kan det her virkelig føles som et hjem for dig? Jamen, på Egmont, der er hjem jo der, hvor dine tømmermænd er, og hvor din nabo låner din mælk, og hvor din seng på magisk vis bliver et kontor, spisebord og sofa i en, ikke? Lidt ligesom sådan en zen-buddhistisk øvelse i at få sådan lidt plads til at virke som nok. Og sådan tror jeg også, jeg har det med det her sted, eller mit værelse, ikke? Egmont-kollegiet er kendt som et af de mest sociale kollegier i København. Måske skyldes det de mange fællesarealer, hvor beboerne konstant krydser hinandens veje. Tilfældigt, spontant og nogle gange på måder, der ændrer alt. Når jeg ikke er på mit værelse, så befinder jeg mig oftest i fælleskøkkenet. Det fungerer lidt ligesom en stue. Her kan man mødes alle døgnets timer og diskutere alt fra politikkens forside til, hvad vores kære William har lavet en arstreger nede i slyngelstuen. Og slyngelstuen, tja, det er jo, hvad navnet antyder, et kaotisk frirum, hvor man sjældent går ind uden at komme ud med en historie.
Nogle kommer for at danse, og andre danser for at komme. Når tømmermændene rammer dagen efter, og det gør de jo med en vis brutal regelmæssighed, så har jeg opdaget, at saunaen er yderst effektiv behandling. En slags genfødsel. Det er ikke bare varm luft og sved på panden. Det er en renselsesproces i en forstand. Jeg har altid garanteret en god start på dagen efter en omgang sauna. Du kan sammenligne det lidt med Elskov om morgenen, ikke? Det perfekte afbræk til en hverdag fyldt med deadlines på studiet osv. Der er også alverdens æteriske olier, man kan bruge til at facilitere gus med. Det sker af til, at man er heldig nok til at opleve sådan et show der, ikke? Sorry. Når overskuddet er til det, så udnyttes det nede i vores fælles fitnessrum. Her kan du cykle på de der motionscykler, du kan benytte romaskinerne, løfte tungt, løfte let, løfte dig selv. Du kan bokse, bænke, deltage i fælles cirkeltræning med dine medkollegianere. Du kan også klatre, men jeg har ikke rigtig set nogen benytte det endnu. Du bestemmer i øvrigt selv, hvilken musik det er, der skal afspilles. Jeg synes, der er det, som man skal bruge i et fitnesscenter. Men det begrænsede udstyr kan godt sætte kreativiteten på prøve i nogle tilfælde, ikke? Men hallo, altså det er gratis, og hvad kan du ellers forvente? Udover det, så har vi et poolbord. Vi har bordtennis, læsesal, hvor man kan læse og studere, og et cykelværksted nede i kælderen, hvor man kan ordne sin cykel, og ja, jeg kunne blive ved. Vi har faktisk også et musikrum. Her øver diverse coverbands, solister og bare endnu en desperat fyr, der tror, at den rigtige akkordprogression kan sikre ham noget på den dumme, ikke? Altså, ja, der er alle typer. Når du beskriver det sådan, lyder Egmont jo nærmest som et ferieresort. Hvad er det, der gør, at folk bliver hængende, selvom privatlivet næsten er ikke eksisterende, og man er så mange om så lidt? Det er et godt spørgsmål. Altså på papiret, der lyder det jo også som opskriften på det rene tumult. Altså 500 unge mennesker, der bor oven i hinanden og drikker som gale og deler køkken og tilfældigvis også liv. Men det er netop også det, der gør det unikt, ikke? Men ja, der er ikke en kedelig dag på Egmont. Hele årshjulet er jo spækket op med traditioner, der kultiverer fællesskab. Alt fra gala og nytår til en revy, der på trods af sin absurde natur er et vidnesbyrd om den kreativitet, der gennemsyrer stedet her. Næste gang, ikke? Så ved du alt, hvad jeg spørger dig om. Sorry, mand. Jeg var i tvivl. Jeg knipper din mor, din tvivl. Uanset hvad folk de iværksætter her, så støtter vi det. Jeg kunne blive ved med at fortælle, hvor dejligt et sted det er, men sandheden er nok, at man skal bo her for at kunne forstå det. Ved du hvad? Det har simpelthen været sådan en ære. Tak fordi du ville være med. Lad os så til at komme op. Vi kan jo ikke bruge hele dagen på det her. Ja, det var så et lille indblik i Benjamin Velas hverdag her på Egmont. Vi forsøgte flere gange under interviewet at få ham til at gå i detaljer med hans erotiske færden på kollegiet, men vi måtte give op, da han som den gentleman han er, på respektfuld vis holder den slags for ham selv. Han sagde noget med, at kollegiet er det modsatte af en brødrester. Jeg forstod aldrig rigtigt, hvad han mente med det. Hold nu op, hvor lød det der godt, det der var. Det må jeg sige. Den går sådan her. På kollegiet her har jeg drukket nogle bajer, brygget i banditten, præcis som jeg plejer. Rygtet går, og alle mulige går og siger, at andres ophold handlede om at bolle piger. Min tid på Egmont har handlet om noget helt andet. Dannelse, udvikling, ja, slå en streg i sand. Jeg vil gerne lige give en kommentar. Ja. Benja, han siger, at hans Egmont-tid, den har ikke handlet om sex og piger, men til gengæld handlede hele hans tale om sex og piger. Men det er fair, det er virkelig fair. Halvdelen af hans tale handler om at bolle sindssygt. Han rammer ned der lige i røven. Og mand kan han ikke lide at bolle.
er vanvittigt. Nu skal jeg fortælle dig en ting. Der er ikke gået bingo i det foretagende, og det gør der heller ikke.